Jeg hedder Özlem Tekic, og jeg er sundhedsordfører for SF, og så har jeg også en baggrund som sygeplejerske. Grunden til, at jeg synes, det er vigtigt med hygiejne, er, at jeg både som politiker, men også som sygeplejerske, tidligere sygeplejerske, ved, at starten til al ondskab, det er snavs. Uanset om det er i hovedet eller i hænderne, så er det rigtig vigtigt, at vi gør noget ved det. Jeg har lært to ting af mine forældre. Det er, at man skal vaske hænder, når man har været på toilettet, og man skal vaske hænder, inden man skal i gang med at spise. Og det plejer jeg at give videre til mine børn. Og som jeg selv har lært, så er det rigtig vigtigt, at man ikke efter at have rørt sin røv, også rører sin mund, som jeg plejer at sige til mine børn. Det er sådan lidt klamt. Og jeg ved jo også godt, at det er ikke kun børn, der har det problem. Der er altså også nogle voksne, der glemmer at vaske deres hænder, efter de har rørt deres røv. Så jeg håber selvfølgelig, at du ikke er en af dem, men vil rigtig gerne være med til at være aktiv i uge 38, hvor der er hygiejneuge. Og du vil også gerne være med til at gøre en forskel i din kommune, eller i din lokale område, i din daginstitution, for at tage emnet op. Og hvis du gerne vil læse mere om det, så kan du gå ind på hygiejneugen.dk og gør dig klogere. Og husk nu at vaske hænder.